Hej og velkommen til en lille specialudgave af Vinimportørens Lod. Ekstra Rødt Vinimport har været på tur i dag ude i lille Danmark, nærmere betegnet Brandby Gård nede ved Odder, julemadmarked. Og det kom der lidt dansk vin ud af. Jeg har været nede hos Søren Sørøver og købt lidt ind, vinhuset Kvist Vitus. Der er hans to af hans museerne og 2 røde. Og i dag har jeg tænkt mig at smage hans Rosé Barrique 2013. 100% Rondo-druer. Gæret helt tør, altså 0 sukker. Og så har den ligget på gamle fade med gæren i 2 år. Lige netop frigivet, meget bekendt. På 11% alkohol, øko, ingen svovl, dansk hvid eller dansk rosé, museerne til 2,95. Hvad fanden skal det ikke? Hvad skal det igen med? Nå, lad os smage på det. Jeg synes jo selv, udstyret er meget fedt. Og ideen om alt det her med øko og vi skal værne om naturen, det giver også god mening, så langt så godt, men det skal selvfølgelig også smage godt og dufte godt. Det dufter faktisk overraskende godt. Nu er det jo dansk vin, men det dufter helt forrygende af jordbær og hindbær og også sådan mineralsk, lidt salt. Egentlig meget klassisk. Blindt kunne du sagtens have gættet på champagne. Ja, det mener jeg faktisk. Det kunne man sgu godt. Måske en Pinot Noir Rosé. Kunne godt have lidt samme karakter, lidt det her brøde. Toasted. Det dufter hammer godt. Der er masser af syre, og det har vi jo i dansk vin. Det skal vi så forstå og udnytte, og det gør de. Fantastisk friskhed og fin syre. Boblerne er måske ikke helt så elegante som i en stor lækker champagne, men vi er meget, meget, meget tæt på. Og den her lækre hindbær og jordbær fortsætter også i frugten. Det smager hammergodt. En kæmpe anbefaling. 5 stjerner og alt det der gejl der herfra. Det skal siges, jeg har selv købt vin, jeg har selv betalt den, det er ikke noget reklame. Men jeg vil da anbefale, hvis I hele Danmark måske. Så langt er der heller ikke til Horsens. Odder bliver det. Kør ned og besøg dem i morgen, det er rigtig hyggeligt, stille og roligt. Køb noget dansk vin også. Det holder faktisk. Det er ikke bare overraskende godt, det er nu bander jeg, det er pissehamrende godt det her. Det er virkelig godt lavet. Og jeg vil sige, det er noget det kan vi godt være stolte af. At det så også er øko og uden hovedpine i morgen, jamen så er det bare godt. Kan I have en rigtig god lørdag aften.